bare til, altså vi behøver heller ikke være så fancy. Om 7 år, så har vi Okay. den her sammen og sådan, Okay. dengang vi var i lufthavn og var sådan. Ja, der er klokken nu. Klokken er nu 7. Vi skulle faktisk have fløjet lige præcis nu. Vi skulle have været fløjet om 3 minutter. Ja, vi kunne sidde i flyet nu, troede vi. Men nej. Det skal vi nemlig ikke, fordi faktisk skal vi først afsted klokken 1 i morgen. Så hvor mange timer er der nu? Ser du? Speedtraining Olivia. Speedtraining Olivia. Hvor mange timer er det? Som 8, 9, 10, 11, 12, 13. Prøv lige igen. Jo, hvis du siger 8, 9, 10, 12, 1. 13. Ja, men det ved jeg godt. 1. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hvor mange timer er det? 18 timer. 18 timer. Okay, oh my god, Cecilia, jeg troede det var 23. Okay, 18 timer. 18 timer. Så vi vil dokumentere den her rejse for sjælen og for hovedet. Sjælerejse. Ja, der er de her 18 timer i Gatwick Airport. Den er ikke lige så interessant som... Skal vi vise vores hjem? Ja, skal vi vise vores nye hjem? Skal vi vende den her om? Det ved jeg ikke. Anyway, det er muligt. Det skal vi ikke, vi skal ikke vende den her rej. Nej, fordi hvis jeg kunne finde noget at vente den om, jeg ved ikke, hvad jeg skal trykke på den der. Tag et billede. Nå ja. Okay. Det tror jeg ikke. Kan du ikke bare vente den om? Altså, Jo, du kan bare det der liv, der sidder derovre. Wow. Liv sidder og læser. Det er vores naboer, og det er Olivia. Det er vores tasker. Smukt. Olivia er ikke lige så game, som vi er på den her. Nej, ja okay, vi får dem med. Og vent, næste time, Ja. så er hun med. 18 timer. Det går nok. Og, hvad kan man lave på 18 timer? Lave et sildebensætning. Ja. Ja, vi har planer. Vi har planer om det helt store 500 kortspil. Og jeg har købt en bog. Ja. Vi har downloadet alle 12 episoder af Serial. Og jeg skal spise noget mad. For jeg har kun spist frugt i dag. Og grunden til, at jeg kun spiste frugt i dag, det er, fordi jeg troede, at jeg ville kunne komme hjem til rigtig god aftensmad i aften. Så derfor tænkte jeg, nå ja. Og det er også derfor, jeg kun har drukket en halv liter vand. Og derfor har jeg det mega underligt. Så nu har jeg lige bundet den her flaske på sådan 2 sekunder. Jeg har en vandflaske. Ja, men jeg skal udfylde den op igen, fordi at... Ja, så vil jeg ikke bare sige, at... Jeg vil også godt lige nå at tilføje, at vi lige har brugt 80 pund på at... Nå ja, det var en god detalje. God detalje, som måske vi lige havde glemt. 800 kroner i ekstra udgifter. Ja, her i år 2015, så står pund i 10. Ja. Om mange år. Om 20 år. Om 20 år, når det her endelig bliver sjovt. Så kan vi se den. Okay. Ja, så vi tjekker ind igen om en times tid, siger jeg. Godt. Skal vi have Peace. en outro? Bye. Nå, okay. Gå ned ad gangen, gå ned ad gangen. Skal vi lave et, hvad hedder det? MTV Cribs. Jeg vil lave lige MTV Cribs. Så, hello Cecilia. Hello, welcome to my crib. Yeah, so beautiful. I mean, show us around.
This is an amazing house. This is my trash can. Oh, As you can see, we are sorting our compost. Very important. remember to recycle. Yes, recycle. That was the word I was doing. That is the kitchen. Oh. We are naming all the rooms. There are strange people in my kitchen. Don't know who they are, but they are welcome. Vi har også en kirke. Ja. Den vigtige kirke. Og vi skal ind og bede senere. Bede på vores sanity. Vi skal bede på alle religioner. Ja, Det er et hotel der. ja, det må det være. Hvis vi gad at betale rigtig mange penge, så kunne vi have sovet på et hotel i aften. Hvis vi havde flere penge. Hvis vi havde flere penge, så kunne vi gøre det der. Men det er i stedet for det her, der er vores home. De gode søde mennesker i Currency Exchange. Jeg synes lige, at vi starter det sådan her. Fordi jeg personligt synes, at det er de bedre vinkler. Ja. Jeg skal måske lige... Hej. Jeg går lige over på den anden side. Klokken 8. Her, klokken 8. Vi har nu været i gang i en time. Og vi skal ind og spise nu. Vi skal ud og spise. Fordi den lukker allerede klokken 9:30 i restauranten. Så det er nu. Og den hedder giraffel, det er jeg faktisk ret glad for. Og der er vegansk mad, det er jeg meget glad for. Monika er glad for det vegansk. Ja. Du kan endelig få noget ordentlig mad. Ja, det er lige her. Er du glad? Jeg er ret glad for, at jeg glæder mig til at få noget med falafel. Det tror jeg, jeg tager. Nej. Det går okay. Jeg har virkelig kunnet ønske det. Nu er jeg det. Og Liv også er med. Ja. Vi er allerede kendt i Gatwick Lufthavn. Vi får venner. Ja. Monika har altid gerne vil møde nye mennesker. Man kan roligt sige, at hun har mødt et par stykker. Har simpelthen gemt et bord til os. Ej, vi får en booth. Vi får en booth. Vi får en fucking booth. Ej, hvor er jeg glad. Thank you. Ej, de er populære. Det er hverken helt Angels skyld, og det er hverken Silla, får det mad? Ja, jeg prøver også at udnytte servietten. Synes du det? Det ved jeg ikke rigtig. Jeg vil faktisk godt lige sige nu, når vi har kamera frem, at vi er ret gode til at Men det er også vlogge. mærkeligt, at han så har skrevet Synes jeg også. Jeg synes faktisk, at det er noget, vi burde gøre. Ved du hvorfor vi ikke er gode til at vlogge nu? Fordi jeg holder kameraet den forkerte vej. Fuck dig. Så Liv. Jeg er færdig med mine billeder. Så smuk. Sensuel. En oplevelse. Så der var det. Ja. Det er også smukt. Er den god? Ja, det vil jeg sige. Ja. Rigtig meget godt. Og vi har Skal jeg så have en burger? Skal jeg tage en burger? Ja, okay. Skal du på fingrene? For jeres skyld. Tak. Og så er der Monika salat. Så er der vegan. The vegan over her. Det er Uden salaten uden feta. Ja, feta-salaten uden feta. 119. Please decorate gate number 21. Du skal sidde sådan et stykke tid på tiden. Sæt dig godt til rette hoved. Altså, Nu lige, hvad jeg læser. Klokken er nu 9. 20 over 9. 20 over 9. Vi har lige spist god mad. Jeg er virkelig med, og nu vil jeg lige læse lidt. Og så vil Cecilia Gæt hvad Olivia hun læser. må komme igen. Ja, igen. Ja. Og de er i gang med deres eget ting. Og den her lyd er rigtig rar. Passengers travel. Vi kommer til at høre den lyd rigtig meget i løbet af natten. Så Flight number det er altid fedt. 119. Vi ses om en time. Okay. Vi kender alle disse religioner. Jødedom, buddhisme, islam. Men hvad fuck er det her? Det hun gætter på Vika. Så er der hvad her? Ja. Altså det eneste er herovre, der er jo forskellige. Altså...
Tænk, fordi de står og læser i bil. Det er som om, de sådan virkelig søger eller andet bestemt. Ja. De to. de står og læser. Så er de sådan, hvad er det nu? Hvad Ja, der er noget bestemt vers eller sådan noget. Hvad fanden skal vi gøre? Ikke hvad fanden. Nej, hvad fanden skal vi gøre? Her står kun, at man kan få fat i de her præster. Nå, Men det er jo, altså, anglikansk, katolsk og sådan noget, det er jo stadig alt sammen kristent. Salvation Army. Baptist, så er det muslimsk og buddhistisk. Kan du vide, hvorfor man, hvis man bare har det virkelig dårligt, eller? Jeg ved det. Nej. Jeg går rundt og filmer det som en mærke. Det gør jeg. Altså, hvad skal jeg ellers lave? Flot. Så gør jeg det her bare uden at filme. Jo, det her er meget sjovt. Her ser du så, eller I ser os, som er ved at flette. Det har været et højdepunkt på hele aftenen, at vi skulle det. Vi har glædet os i mange Og vi har glædet os i mange timer til det, ja. Men nu skal vi til noget endnu større, som der er, at Monica for første gang i dag skal se sig selv uden hue på. Vi kan lige... Ja, Måske hvis du bare giver hende kameraet, så jeg giver hende bare det kamera nu. Okay. Som sagt, så har jeg ikke haft den her hue af, siden jeg tog den på i morges. Okay. Og jeg har ikke set mig selv. Okay. Wow, det er sådan en nonne, der ligesom mit hår er sådan en fuck. Det føles som, at jeg har sådan papir på hovedet. Oh my god. Shit, mand. Ej, nu prøver jeg lige at tage det her hår ud. Nu laver vi et eksperiment, om mit hår nogensinde kan komme op til normal fylde igen, efter jeg har haft sådan en tung. Jeg har købt verdens største hat, mens jeg har været herovre. Den er altså ret tung på hovedet. Jeg kan også høre meget bedre nu, når jeg tager min hat af. Wow. Ej. Nu, det var en stor forbedring. Så. Ej, puha. Ah. Tag hugen på igen. Jeg tror også, hun kan tage hugen på igen. Puha. Puha. Ej, fuck, det var dårligt. Okay, vil du lave introen? Nej, fordi, okay. Jeg elsker de der vlogs. Nej, hvor er det flot. Vil du lave en intro? Jeg går over til kristendom. Og det er en ekstrem form. Jeg er blevet mormon. Skal vi se? Det er jo lige ved at smække mig en mormon overfor. Det er mormonhår. Det er virkelig godt fra siden af. Det er meget mærkeligt mormon. Ja, det ser fra siden af. Dit hår ligner en gobbel. Dit hår ligner en gobbel. Det var sødt. Ej, det er virkelig sjovt. Det er helt sådan. Det er helt fluffy her. Ja. Det er flot bagfra. Det er Elsa bagfra. Ja, Elsa og. Ja. Det skulle være sådan, den her, det skulle have været den her farve, der er i spidsen. Hele år, så har det været Elsa. Ja. Men den har Og hun har faktisk sådan en virkelig godt til fransk. Hun har. Jeg kan lige lave Elsa hår på dig. Vi vender tilbage. Så vi vender tilbage. Okay, godt nok. Okay. Er du ikke klar nu? Ja, Okay. hvad er klokken? Klokken er 11:15. Var du 11? Hvor mange timer har du været? Så er vi sådan ude i vildmarken. Ja. Jeg har været fra klokken 5 til, så det vil sige 5 til 11. 6 timer. Har vi virkelig fået så lang tid? Jeg synes, det er kort tid. Det var 5, Jo, 6 timer. 6, 7, 8, 9, 10, kvarter. 11. Ja, Ej, det er virkelig lang tid. jeg synes, det har været et kort tid. Så mangler lidt 12 timer. Ja. Og nu vi beslutter os for alle sammen at sove. Uden der er en, der holder vagt, fordi ingen af os skal holde os vågne. Vi tænker det på. Vi tænker det på. Prøv at vi er lige ved siden af en kirke slash moské slash alt muligt andet. Der kan ikke være noget Nej, kriminalitet. nej. Vi får nogle good vibes fra alle de der Ikke under prayers. Gud. Nej, ikke lige ved sådan et Guds hus. Nej, det skal nok gå. Vi er en gruppe mennesker, der er samlet. Det er ikke kun os, der ligger her og sover hinanden. Jeg ved ikke, hvorfor de andre ligger her. Jeg tror ikke, at der er nogen, der kan begå så dumme fejl, som vi har gjort. Så jeg tror, det giver ikke nogen mening. Men Det kan være, Der- at I skal flyve i nat. ja, det kan altid flyve nat. Der er en børnefamilie, og der er en ung mand, og så er der en anden gammel mand, der råber rigtig højt nogle gange. Og, Jeg er nogle, lidt utilfreds. og 2 unge britiske tøser, som også lige skulle. De vidste ikke, hvor man skulle op. Nej, det vidste de går måske op med telefonen. Det fik den lige råbt ud over hele det, så det var dejligt. Nå.
Så der kommer ikke nogen update i meget lang tid, fordi forhåbentlig, hvis alt går efter planen, så vågner vi altså først klokken 6-7 stykker om morgenen, når folk begynder at komme ind igen, ikke? Jeg vil lige sige, at Olivias flætning bliver rigtig god. Hun ligner så meget Elsa. Ja. Nu sover hun. Ja, Hun kan ikke vise den. Det kan være, det bliver senere. ja. I morgen tidlig. My god. Ja, vi skal gøre det. Skal vi sove? Vi sover. Ja. Vi sover. Ja. So, this is gør vi det på dansk? Ja. Så det her, det er et meget specielt sted for os, fordi da vi kom til London for første gang i år i hvert fald, der kom vi herover i Arrival, og så ville vi have noget internet for at finde ud af, om Andrew havde taget sig sammen til at skrive, hvor at derovre. Om Andrew han ligesom havde taget sig sammen til at skrive, hvor vi skulle bo henne. Og det kunne vi så ikke finde ud af, fordi der ikke var noget internet. Og så havde vi hørt, at det var ved Elephant and Castle, og så gik vi herover, hvor vi brugte en af dem her med travel options til at finde ud af, hvordan vi ligesom kunne komme ind til byen. Og der valgte vi så at tage den her Jeg kan ikke rigtig snakke engelsk lige nu, desværre. Så der er den her linje op til Victoria, og så derfra så tog vi så ned til Elephant and Castle. Den brune Bakerloo. Med den brune Bakerloo-linje. Og det var en spændende tur, mest fordi vi først fandt ud af, hvor vi skulle være henne og bo, da vi var ved Elephant and Castle. Men så var det jo bare heldigt, at det faktisk var den retning. Det var faktisk heldigt, vi ikke var så langt. Ja. Så det var... er det den der, vi er ude i nu? Det er ligesom starten af vores tur. Ja. Nu går vi ind i WH Smith for ligesom at finde et eller andet. Sådan, vi er jo faktisk næsten blevet smidt ud af vores hjem, kan man jo sige af Monica. Fordi nu skal hun lave drenge. Så vi må ikke være akavet. Vi må ikke være akavet. Vi må slet ikke filme, eller vi må slet ikke noget som helst. Men til gengæld så er der ting som sådan en sudoku der. Altså, Det kunne faktisk være ret fedt. Har du taget penge med? Ja, jeg har faktisk... Jeg har faktisk ikke taget penge med. Men jeg har mit kort med. Og det har vi jo oplevet flere gange på den her tur. At det kan man bruge rigtig mange penge på rigtig hurtigt. Jeg ved ikke, om jeg redder dagen, men jeg bruger mange penge. Ja, fordi så var det jo så sådan, at vi kom ind på vores hostel, så forlangte de lige pludselig bare 3.000 kroner, for at vi kunne være der. Og den havde vi så ikke lige regnet med. Vi havde ikke lige overvejet, at... Nej, så er det jo godt, at liv kan hæve over, ikke? Så det kan man så roligt se, hun har fået gjort på den her tur. Det har hun. Men det har faktisk ikke trukket det fra hendes kort endnu, kan hun fortælle, for hun tjekkede lige sin bankkonto. Nå, så det... Så der venter en grim overraskelse inden dagene. Ja. Jeg vil så lige benytte lejligheden til at præsentere den her fine sletting, vi fik med. Det blev ikke nogen sløjf. Den blev lidt grim. Ja, der kan man jo så se, at det er virkelig Game of Thrones. Very medieval. Men forkert infrastruktur. Ja. Jo, tak. Ham her fyren har filmet. Eller nej, han har ikke filmet. Han har vasket gulv her. Jeg ved ikke, hvor mange timer nu. Det samme sted. Vi er store fans. Hvad laver du, Liv? Hvad siger du? Vil du også have en film? Jeg tror lidt, han er stoppet. Ja, han er. Ej, det er jeg virkelig ked af. Han er holdt op. Han er væk. Nu har Monica ikke noget at snakke med ham fyren om længere. Det er det sørgeligste øjeblik i Monica Fyrens liv, tror jeg. Ja. Ej, jeg skal virkelig ham. Ja. Vi har lige set en gruppe ortodoxe jøder, der er ret høje på. Så man ikke kan se det på mig, fordi jeg er lidt træt. Ja. Men jeg synes, det var ret fedt. Liv har faktisk aldrig set så glad for. Hvilket at alle andre end Liv er ret kede af, faktisk. Jeg synes faktisk lige, vi skal tage et trip down memory lane til, da vi var her for 8 timer siden. Og var sådan helt frustreret. Vi kom faktisk herhen. Vi havde faktisk sagt, at vi ville være i lufthavnen klokken
5, og vi var vi her ville 2 være i god minutter over tid. 5. Og det, vi ved alle sammen, at det var der, den gik galt. Jeg tror faktisk også, det var der, det gik galt. Det var Altså, der, hvis den gik. bare vi havde været her til tiden, ikke? Hvis bare vi havde været så tid. Jamen, vi gik jo så faktisk herned og var lidt forvirret, fordi vi havde ikke noget boarding pass, og vi vidste ikke rigtigt, hvad vi skulle gøre. Og så var det ved den skrække herovre. Skranke 245, vores skæbne blev afgjort. Nu er det 247. Ej, det var 45, tror jeg. 45. Det tror jeg. Det var i hvert fald her Så var der omkring, en der, så kom vi derover, ikke? her omkring, at vi fik at vide, at vores, Ej, det var 245. vores fly fløj 10 minutter over 4. Så måtte vi gå herhen og snakke med en meget flink mand. Hvor vi så fik at vide, at vi var lidt fucked, ikke? Hvordan har du det i det øjeblik? Jeg tror faktisk helt ærligt, som det jeg mest af alt var, det var sådan determined, sådan, der skulle ske et eller andet. Jeg var nødt til at finde ud af et eller andet. Du var også meget handledygtig der. Du var god. Ja, indtil jeg snakkede med min mor, så begyndte at græde. Det var lidt hårdt. Altså, det var et hårdt øjeblik. Jamen, Snak med mommy. også. Det gjorde jeg også. Ja. Vi græd alle. Og man skal aldrig snakke med sin mor. Eller man skal altid snakke med sin mor, faktisk. Jeg stod faktisk lige her mellem de her 2 træer og græd, mens jeg snakkede med min mor. Ja, jeg stod faktisk lige ved trappen der. Faktisk cirka, hvor at tingene med pælene nu står. Hvor? Ja, det er på den anden side. Nå, Men sådan der, hvor er det hegntingene er stillet op der. Cirka der står jeg. cirka der. Ja, det er fandme smukt. Det får vi ikke sige her. Mor! Mor, jeg skal betale 80 pund. Mor, jeg har ikke nogen penge på mit kort. Og jeg er fanget i England. Jeg kan hæve over, men det har jeg ikke lyst til. Gud. Og hvad kan man så komme frem til ud af det? Mor er den bedste i verden. Mor er den bedste. Det er sandt. Skal vi gå op der? Eller skal vi gå lidt mere rundt? Jeg tror, jeg faktisk ikke er færdig med at gå rundt. Er du ikke færdig? Jeg vi, bliver kan lidt også, sindssygt, at jeg sidder deroppe. vi skal snart ind i det der chapel. Ja, men hvad vil du gøre nu? Jeg skal også snart tisse, tror jeg. Skal vi tisse? Så kan det være, vi skal finde noget toilet måske. Ja, vi vender tilbage. Men det er jo det, der er sjovt, og vi er i gang. Okay. Vi er i gang. Okay. Klokken er nu 8. Ja. Vi har været her i meget lang tid. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi har været her. Vi har været her i 13 timer. 13 timer. Ja. Vi har fået meget lidt søvn. Jeg har lige sovet en time. Ja, vi kunne endelig sove lidt. Da der var en børnefamilie, der gik for de gode sæder, kunne vi godt sove lidt. Så hapsede det meget hurtigt. Ja. Monikas han flyttede så også lidt. Så var der også lidt mere plads. Ja, tak Gud for det. Så kunne vi endelig sove. Altså, det ikke kommer. Ja, vi har mødt en fra Kroatien, som... Jeg vil bare godt lige sige, at der er også kommet lidt historie på min del af vloggen. Er det Du rigtigt? ikke har været en del af. Hvad er der Fordi sket? Liv og jeg, vi gik bare og snakkede om det. Vi havde en fest, men fortsæt endelig. Snakket om mig? Ja. Nå. Nå. Ja. Og han har... Hvis vi troede, vi havde det stemt, han har det endnu værre. Han er først alene. Hans fly er aflyst, så det er ikke engang hans egen skyld. Det er vores skyld, vi er her, kan man sige. Og derudover så skal han være her i sådan seriøst 24 timer. Så det var synd for ham. Ja, Så ja. det er ikke så fedt. Nå, vi håber, at vi kan finde noget morgenmad snart. Og sådan lige komme lidt op i sving. Fordi, Ja, min led gør ondt. Jeg føler mig som en gammel. Cecilia, hun føler sig som en gammel dame. Jeg har det heller ikke helt godt, men jeg har det ikke så slemt. Okay, så næste skridt er tis og noget morgenmad, og vi vender tilbage. Vi vender tilbage. Det er blevet til. Oh yeah. Tak. 10 minutter tilbage, 10 minutter tilbage. Vi slipper for dem. With all remaining passengers travelling to Lanzarote on Thomas Cook Flight NOM telephone 6006, please make Well, your way to the Lanzarote. private mediator. Vi siger Lanzarote. Lanzarote. I stedet for Lanzarote.
Nå. Det snakkede vi om tidligere. Jeg synes, vi skal filme vores gode venner ved siden af. Nej, det er forkert. Nej, du. Det er underligt. Det er lidt underligt at filme små børn. Ja. Hey! Vi skal hjem! Så længe vores fly ikke bliver forsinket. Du må ikke jinx noget. Nej, jeg jinxer ikke noget. Den er allerede forsinket 5 minutter. Nu er der kun 9 minutter til. Altså, spørgsmålet er, at vi kan også godt gå ned lidt før og sådan være klar klokken halv. Altså, vi gør det? Ej, jeg orker virkelig ikke at bevæge mig lige nu. Ej, kom nu. Jeg vil gerne pakke. Jeg er allerede pakket sammen. 2,5 time, så vi skal... Ja, men er det ikke bare fedt at få sådan et nyt scenery, hvor vi sådan kan gå ind og lave noget andet, end bare sidde her og sten? Jo, hvis faktisk en køleskabsholdning. Ja, præcis. Så er det ikke fedt at bare komme ind på den anden side? Jeg skal lige dø først. Du skal lige dø først. Er du død nu? Jeg er død nu. Okay, så kan vi godt gå videre. Så er jeg faktisk kvæl endnu. Er det ikke til USA, de vil lave i Atlantis? Er det der præcis 10:30? Sådan der. Okay. Vi er Flash forward. Ja, flash forward. 2 uger. Ja, der er gået 2 uger. Ja. 2 uger. Vi er hjemme nu. Vi kom endelig hjem. Det skete faktisk. Efter 21 timer i Gatwick Lufthavn, Terminal South. Bitch. Okay, vi skal bare lige forklare, fordi det klip, I lige så, det var et meget godt klip, hvor vi stod i køen til at få vores nye billetter til det nye fly hjem. Og lige før, eller lige efter kameraet slukkede, så skete jo en ret spændende udvikling i vores historie. Som vi ikke lige havde regnet med. Nej. Og jeg tror, det er fordi, du jinxede den der. Ja, jeg jinxede den. 5 minutter tidligere. Det er din skyld. Ja. Vi fik at vide, at det kun var 2 af os, der havde fået sikret en plads på flyet, fordi at vi ikke havde tjekket ind en måned før, som han åbenbart skulle have gjort. Ja, så 2 af os var på standby. Det vil sige, at 2 af os ville komme ind på flyet, hvis der var nogen, der aflyste. Og det var sådan 2,5 timer før flyet lettede, så der var ret lille sandsynlighed for, at det ville ske. Ja. Så når det kom lige sådan noget nyt drama, Ja. hvor mig og Cecilia havde fået en billet, og Olivia og Liv havde ikke fået en billet. Og Olivia skulle til start på job dagen efter, som hun så ikke kunne nå, fordi det næste fly fløj. Hvornår var det? Ej, det var sådan 2 timer efter, eller 3 timer efter. Var det det? Ja, det var lige om. Det var ikke så lang tid efter, men det var bare sådan... Nå, når man har været i lufthavnen i sådan... Hvor lang tid været der på det 21 tidspunkt? timer. Ja. Eller, vi havde været lidt mindre der, men hvor det var alligevel meget lang tid. Så er det sådan, de der 3 timer, du var sådan, liv og død. Ja, men så kom der faktisk en mand lige efter at aflyse fly til København. Ja. Hvilket var meget heldigt, så vi fik en ekstra plads. Ja. Så nu var der 3, der kunne komme Ja. ind. Men så jeg på min billet, og så min plads. Og så på din billet, og så din plads, bare for at se, at vi skulle sidde ved siden af hinanden. Og så bestemte jeg for os for at kigge på de andres billetter, og der var altså også pladser. Ja, de havde fået sædepladser. Vi har alle sammen fået sædepladser på flyet ifølge vores billetter. Så gik vi tilbage til skranken og var sådan... Vi har pladser. Ja, præcis sådan. Og det synes hun også var mærkeligt. Så vi endte med at få 6 pladser. Kan vi det? Ja, vi fik også, fordi de der 2 standby eller et eller andet, for det er ham der mand, som Nå. vi nåede, hun sagde sådan, så har I 6 pladser. Jeg synes bare, hun sagde, så har I fået pladser. Det fik vi også. Vi fik i hvert fald... Vi kom hjem. Vi kom hjem, og det var alle sammen med det samme fly. Det var bare lige sådan ekstra drama. Nå, Ja. det var bare det, vi lige ville sige, hvis I lige undrer over, hvad Lille folk de klipper. fodnote. Ja, en lille fodnote fra Ja. hjemme i København. Ja. Bare til Monika og Cecilia og Liv og Olivia 2 uger tilbage. Hang in there. You will get home. Det skal nok gå alt sammen, okay? Super. Hej hej. Hej hej. Virkelig en makeover, så du kan kende dig selv igen. Okay, efter meget drama er vi nu endelig inde. At vi nu er nu ved at få makeover. Og lige nu er jeg lige på makeover, fordi alle de hårde tider, alle de 18 timer har gjort han et snit. Modsætning til os andre. Ja, Jeg føler, jeg er on point. Ja. Altså. Så er livsligt. Ja, det kunne damen se.
Nu fortæller lige vores lange historie om, hvordan vi kom til det her punkt af desperation og angst. Der er stadig en lille chance for, at vi ikke kommer på flyet. Nej, det er der ikke. Okay. Det kommer ikke til at ske. Så der begynder at overveje sådan... Er det værd? Skal vi flytte til London? Nej, men altså, så sker der ting og sager. Ja. Så, Folk dør. ja, ting bliver kastet med. Noget sker. Ja. Ja, det tror jeg også. Det der liv som et nyt menneske. Smukt. Se de øjenbryn. Den kan man ikke gå udenom. Nej, det kan man ikke. On fleek. Eyebrows on fleek. Liv. Og jeg har flot himmel, og det er skide godt, og jeg er slet ikke træt, og jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke er træt. Jeg tror, vi overtræder det. Hvor mange timer det har taget? 24 timer. VM. Vi er færdige hjem. Jeg er så glad lige nu. Det er så meget. Jeg gider ikke, Okay. Er det den sidste video til vloggen? Ja. Okay. Så efter 24 lange timer har vi været her. Cirka. Så er vi endelig fucking hjemme.